dum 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 dum. Din mund fortæller uden ord, hvad den har lyst til. Jeg kan se, at den vil gerne have et kys til. Og jeg må ærligt sige, det slog mig netop lige. Jeg selv har samme lyst som du. Husk på, et kys det er og bliver en lille god ting. Selvom også kys og kys kan være to ting. Men dem man giver hinanden på kinden og på panden, dem har vi ikke brug for nu. Man kan sige mange søde ting med munden, men det bliver kun ord. Faktisk kan den sige endnu mere i grunden, uden at sige spor. Vi to, vi føler pludselig, hvad vi har en mund til. Jamen, hvorfor skjule det? Det er der ingen grund til. Så vi kan lige så gerne gå lige til sagens kerne og sige det, uden at sige et ord. Ved du, hvad jeg tænkte, lige så snart jeg så dig? Nej. Så tag og prøv en gang at gætte. Hvis du ikke ved det, så må du kunne se det. Kig på mig, så ser du det let. Min mund fortæller uden ord, hvad den har lyst til. Lad mig give dig et par hundredtusind kys til. Jamen, kan vi nå dem alle? I hvert fald nok i halve, hvis vi begynder straks. Mærk selv, et kys det er og bliver en lille god ting. Jamen, du sagde jo lige, at kys og kys er to ting. Ja, det er dem, du giver din mor, hvis du har en bror. Men ikke dem, som vi to kan. Der er en gammel sandhed. En, der siger noget vigtigt. Mon, jeg kender den. Øvelse gør mester. Ja, hvor er det rigtigt? Øv dig lidt igen. Se der, se månen, hvor den kigger ned og vinker. Ja, og se, hvor hele Mælkevejen blinker. Jeg hører den ligefrem sige, det er vel nok en dejlig pige. Hun må da have et kys igen. Du er